Når man ser billederne af granater og bomber, der splintrer syriske beboelsesområder, så er det svært at forestille sig, at lige præcis Syrien faktisk er hjemsted for menneskehedens første civilisationer. Det var her, at mennesker for 4.500 år siden organiserede sig i de første civiliserede samfund med bymure, bagerier, bryggerier, embedsmænd og toldere, hvad der ellers hører med. Det betyder også, at Syrien rummer nogle af menneskehedens mest uvurderlige kulturskatte, som lige nu bliver fjernet for at undgå, at de skal blive solgt for at finansiere oprørernes kamp eller bliver vandaliseret af islamister.